Jamen, jeg tænkte over det, du sagde. Hvad for noget er det? Det siger så meget. At jeg er en bimbo. Jeg vil ikke være en bimbo. Jeg vil gerne videre mit liv. Så sådan er jeg bare ikke længere. Er du sikker på det? 100%. Jeg er virkelig ikke så cool, som du går og tror. Hey. Det er bare en facade for at klare hverdag. Hjælp mig, Slim. Hey. Hvad vil du gøre ved det? Hey. Det er for helvede, mand. Du er... For helvede, mand. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre, så kan jeg ikke sove i nat. Okay, prøv at høre. Ligesom en surfer, ikke? På havet, ikke? Så skal du bare holde fast i brættet, ikke? Og så holde balancen på det der bræt der, ikke? Mens du er gang i dine bølgeridninger. Og hvis nu du ryger af, så skal du bare op på brættet igen. Så ja, det er det. Op på brættet igen. Ja. Hey. Hvad så, der er ikke nogen bølger? Så skal du gøre ligesom en fisk. Sådan en fisk, der bare svømmer ned under overfladen, der hvor der ikke er nogen strøm. Og så... Så skal du bare svømme dernede, hvor der er helt stille og roligt. Hvor du bare kan være i fred. Tak. Nu har jeg det allerede meget bedre. Hvad har du brug for? Sådan en som dig, som jeg ikke behøver at være cool overfor. En, jeg kan snakke med. Og som holder om mig, når jeg har brug for det. Prøv at høre. Og lad mig gøre noget som helst. Du skal bare slappe fuldstændig af. Så bare lad være med at tænke på alt det, som du ikke har. Og vær glad for det, du har. Og for at du eksisterer. Fordi at... Life is sweet. Life is lidt godt. Og det er så... Det er smukt sagt. Vil du være min kæreste? Vi har to flasker vodka og mad, mange joints og sådan noget, som vi kan fyre op under inden vi tager med at blive rød. Og selvfølgelig vil vi det. Hvor skal vi mødes? Hjemme. Vi er også i Nordvest kl. 21. Ej,
jeg gider altså ikke til sådan et skøjet kvarter. Kan vi ikke bare mødes et andet sted? Hvis det går på den måde, mand. Så giver jeg en fucking taxa. Okay, fedt. Så kommer vi. Jeg er sikker på, at datter, du gerne vil med. Det er ret vildt med at spille Bob-Rip, så. Går det godt, mand? Jo tak. Det går på klageligt, mand. Vi har sgu da fået råd til vores farfjernsyn og PlayStation. Hvad synes du om mig? Om dig? Du er den smukkeste kvinde, jeg har set i mit liv. Det er det. Jeg synes, du om mig. Første gang, jeg så Slim, tænkte jeg, sikke en drengerøv. Han er ret utjekket. Han er restløs. Utilregnelig, underlig og uansvarlig. Hvad er det, du godt kan lide ved Slim? Alt det, jeg lige har sagt om ham. Ej, hvad? Jeg synes, du om mig. Jeg synes, du er nørd. Vi kan fucking stemme det for vores egen pladesamling, mand. Der skal være dit datter, dut på gården. En soft figur lige fra glamour tager mig med ud på en tur. Når friends og alle de kigger forbi, føler jeg mig let og fri. Slim, jeg har tænkt over det, du sagde. Hvad for noget er det? Det siger så meget. At jeg er en bimbo. Jeg vil ikke være en bimbo. Jeg vil gerne videre mit liv.